Her den anden dag, så blev jeg spurgt om, hvad stiller man op i forhold til at passe godt på sig selv og yde lidt selvomsorg, når at man sådan har været udsat for tykfobi på åben gade af mennesker, man ikke kender. I det her specifikke tilfælde handlede det om at være blevet filmet af nogle unge drenge, men det kunne også være et tilfælde af, at man er blevet råbt efter, man er blevet filmet, taget billeder af, på anden vis blevet udskammet af mennesker, man ikke kender, og som, hvor man egentlig bare sådan eksisterede i verden, og de følte sig berettiget til at gøre noget. Så hvad stiller man op i forhold til sådan selvomsorgen i den situation? For det første, lad være med at begynde på en hel masse i situationen, fordi at vi ved ikke, hvordan de her mennesker reagerer, hvis vi for eksempel råber efter dem eller sådan nogle ting. Så det mest omsorgsfulde i forhold til sig selv, det er at komme væk fra situationen. Det kan godt føles super træls bagefter, at man ikke fik sagt fra. Men det burde ikke være nødvendigt i sådan en situation at sige fra, og man kan aldrig nogensinde sige nok fra til, at man kan stoppe andre mennesker i at opføre sig rigtig ringe. Og det her det er sådan en situation, at de her mennesker har allerede, altså synes allerede, at man er til grin, så hvis man prøver på at sige fra, vil de som regel bare, altså det vil eskalere situationer, men vil bare komme til at føle sig mere til grin. Så den her idé med for eksempel, at man skal sige fra, når der sker sådan nogle ting, der vil jeg gerne sige stop med det. Fordi, prøv at høre, vi ved godt, at den her adfærd ikke er okay, og der er nogle mennesker, der vælger at gøre det alligevel. Så vi kan ikke sige nok fra til, at det her det stopper. Og så er der ikke nogen grund til at sætte os selv i en situation, som risikerer at blive potentielt måske farlig. Det kan være, det går i vold, et eller andet den stil. Så ideen om at sige fra, lad være med det. Det burde ikke være nødvendigt at sige fra i situationen, så lad være med at tænke, at du skal sige fra. Det er ikke dit ansvar at sige fra over for andres dårlige adfærd. Det er andres ansvar at få styr på sin dårlige adfærd, sådan at man kan finde ud af at opføre sig ordentligt blandt andre mennesker, og lade være med at filme folk, fordi at man ser dem på gaden og synes, at de er til grin. Så første selvkærlige selvomsorgstrik i forhold til at blive udsat for den slags på gaden er, lad være med at sige fra. Kom fucking videre, i stedet for sådan, at du ikke ender i en endnu værre situation. Så meget selvkærligt, ikke at prøve på at sætte grænser og sige fra. Vi ved godt, hvor grænsen er hen i den her situation. Der var nogen, der valgte at overskride den alligevel. Så lad være med det. Lad være med at bruge dit liv på det. Lad være med at udsætte dig selv for noget som helst. Yes. Anden ting er at husk på, at de her mennesker er ikke ude på at gøre noget ved dig. Det er ikke dig som person og dig som individ, de er ude efter. Det handler om dem, og det handler om deres egen underholdning, det handler om deres egen berettigelse, det handler om deres egen behov for at hævde sig over andre. Det handler om utrolig mange ting, og vi kan ikke nødvendigvis regne ud, hvorfor folk gør, som de gør, men vi kan vide, at mennesker sjældent gør noget på grund af andre end dem selv. Så hvorfor kan unge drenge for eksempel finde på at filme tykke mennesker, der bare eksisterer i verden? Det kan de gøre af mange grunde, men ofte vil det være fordi, at man skal spille smart, man har noget materiale, som kan få andre til at grine. Det er latterliggørelse som herskerteknik, som regel, der er på spil her. Og vi kan ikke vide, hvad det er, at der sker inde i hovederne på de her mennesker, men vi kan vide, at det handler ikke om os som individer. Så tag problemet ud af dig selv. Vid, at det ikke handler om dig, og put hen, hvor det hører til. Det hører til ved de her unge mænd, der har filmet dig. Det hører ikke til ind i dig. Det er ikke dit problem. Det er ikke din adfærd. Det er ikke dig, der kan ændre på noget i situationen. Det er dig, der er blevet udsat for noget her. Lad være med at spilde din tid og energi på at spekulere i motiver, eller hvad skulle der være sket, hvis du havde sat grænser, eller alle sådan nogle ting. Lad være med at bruge din energi på det. Efter sådan en situation, der vil man ofte være fyldt af en stor del skam, eller vrede, eller en hel masse andre såkaldt negative følelser, og dem må man gerne have lov til at give plads. Men lad være med at give dem plads på den måde, at det bliver destruktivt for dig. De må gerne have lov til at komme ud. Ring til nogen og fortælle om det. Skriv til mig og fortæl om det, hvis det er det, der hjælper. Skæld ud over det, vær vred, men lad være med at hoppe i destruktive mønstre, som for eksempel at sulte dig selv, eller
lave selvskade eller straffe dig selv på nogen som helst måde, fordi det er ikke konstruktivt, og igen, det her det handler ikke om dig, så du kan ikke gøre noget ved det på nogen som helst måde alligevel. Du kan ikke tænke dig ud af den her, du kan ikke handle dig ud af den her, for det her det handler om andre mennesker og ikke om dig. Så vær god ved dig selv, giv dine vrede følelser plads og alle sådan nogle ting, og så få dem lukket ud, fordi hvis vi ikke lukker dem ud, så kommer de til at fylde alting. Sådan er det med vrede. Den der med, at vi lukker vrede inden, fordi vi kan ikke lide at være sure, det holder ikke, fordi hvis der er noget, man bliver rigtig sur over, så er det, at man aldrig får lukket sin vrede ud. Så man bliver ikke et mere vredt menneske af at give sin vrede plads. Tværtimod, så kommer vreden faktisk ud, når man er vred, i stedet for, at det kommer til at hobe sig op inden i en som en trykkoger, hvor det bare bliver mere, indtil man til sidst bryder ud i kæmpestore vredesudbrud, eller man får angst, eller depressive symptomer, eller alle sådan nogle ting. Stressangst, depression er belastningssymptomer, som man ofte ser, fordi at folk simpelthen ikke får det, der belaster dem, ud af systemet. Og bare det ikke at give sin vrede plads, kan være med til at belaste i en sådan grad, at man faktisk ender med at få angstanfald af det. Så giv din vrede plads, giv din kedattighed plads, og giv skammen plads, og det er okay, men skammen er også ukonstruktiv, for det her det handler ikke om dig. Du har ikke noget skam over. Det er dem, der har den ringe adfærd, der burde skamme sig i den her situation, og lad være med at udsætte andre mennesker for den her slags ting. Så giv følelserne plads. Når at du så siger, at det er okay, at du er vred, og du er ked af det, og du synes, at det er fucking tarveligt, og alle sådan nogle ting, så husk at være god ved dig selv. Spis god mad, eventuelt tag en lur, hvis du kan det, sov, sådan nogle ting, fordi at det tager utrolig meget energi at blive udsat for den her slags ting. Det virker ikke som om, fordi det går så hurtigt og sådan noget en gang imellem, men det tager helt vildt meget energi. Det er en ret stor belastning at blive udsat for, så der er også rigtig mange, der oplever, for eksempel fordi, igen, angst er en belastningsreaktion, så hvis man bliver udsat for sådan noget her, som laver kæmpe pres og tager rigtig meget energi, så kan det køre en direkte ind i et angstanfald, hvis man i forvejen er presset. Så i stedet for at tænke, at man skal gøre mere, eller man skal spise mindre, eller alle sådan nogle ting, det er ikke det, der er behov for. Der er behov for at restituere og lave ny energi. Så spis god mad, spis mad, du er glad for, spis mad, som gør dig tryg, slap af, hvil dig, gør ting, som giver ro på dig og på dit nervesystem, og som giver energi, i stedet for at tage energi. Og i denne her situation er det altså en god ting at for eksempel lægge telefonen væk, fordi selvom man godt kan for eksempel bruge den til at lade op med i nogle situationer, så tager den også meget energi, fordi at man bliver udsat for rigtig, rigtig mange stimuli, når det er, at man kigger på sin telefon, og der hele tiden kommer nye indtryk ved, at man for eksempel starter en ny video, eller ser en nyt opslag, eller alle sådan nogle ting. Så minimere ydre belastning og fylde op med ting, som begynder at bygge op igen i stedet for. Mad og søvn er altid godt, hvis at man render ind i de her situationer, og man kommer til at være i de her sådan pressede følelser. Så spis god mad, tag en lur, gør afslappende ting, ring til nogen, som du er tryg ved, og som giver ro på det hele. Ja. Ja, det er sådan set egentlig sådan 101 på førstehjælp i forhold til, når man bliver udsat for de her ting. Og så er det sådan set lige meget, om det handler om tykfobi, eller om det handler om homofobi, eller transfobi, eller alle sådan nogle ting. Lad være med at prøve på at sætte grænser, kom væk fra situationen, lad være med at give din følelse plads, men vid, at det ikke er dig, der er noget galt med. Alle sådan nogle ting. Få lavet ro inde i dig. Yes. Der er helt sikkert en hel masse andre ting, som man også kan gøre, men rigtig mange af tingene, det bliver noget, der er meget specifikt for individer. Så hvis du nu tænker, at du har andre ting, som er sådan, det her, det gør jeg sådan akut, hvis at jeg ender i en situation, hvor jeg er presset, og hvor at jeg føler, eller hvor mine grænser er overskredet, og hvor at jeg ikke helt ved, hvad jeg skal stille op, og jeg faktisk måske har brug for noget andet, end det jeg plejer at gøre. Hvad er det så, at du gør? Skriv gerne forslag i kommentarerne, fordi så kan andre se dem, og det er super dejligt, og selvom du måske synes, det virker banalt, så kan det virke rigtig, rigtig godt for andre. Jeg er selv sådan en, som sætter mig med noget nørkle, dimse, håndarbejdskræa, et eller andet i den stil. Det kan være, at jeg sætter mig noget hækler for eksempel, når jeg har det sådan her. Putter en god podcast eller lydbog i ørerne, som ikke er alt for krævende, og bare få slappet af. Det kan også være, at det skal krammes ud med enten en partner eller en kat, fordi det også fysisk kontakt giver også ro på nervesystemet.
Så fortæl gerne, hvad du gør, når at du bliver presset og oplever ekstra belastning og har brug for ro i systemet. Hvad er din akutte løsning på den her slags problemer? Og del med andre, fordi at du er slet ikke så speciel, at andre ikke godt kan have gavn af dine helt individuelle problemløsningsmetoder. Så fortæl om dem, så andre kan få glæde af dem også. Og sig, hvis der er noget, jeg har glemt. Sig, hvis der er noget, jeg gerne skulle fortælle om en anden gang. Skriv til mig, så tager jeg det op. Men det her, det var sådan, hvad stiller du op, når du har været udsat for nederen adfærd på gaden? Vær god ved dig selv, og vid, at det ikke handler om dig, og at du aldrig kan sætte så meget grænser, at andre de opfører sig ordentligt. Lad være med at prøve på at sætte mere grænser i situationen, for du kan fint sætte grænser, og folk ved godt, at det her det ikke er okay. Det handler ikke om dig, og det er ikke dit problem, og du kan ikke løse det her problem på nogen som helst måde. Så kom videre i dit liv, og vær god ved dig selv.